Hannes Patchwork har lige fået en rigtig flot serie hjem med 5 forskellige. Der er en hvid med sommerfugle og stemmerblomster. Så er der 2 med hvid baggrund. En, hvor der er sådan lavendel farvet små blomster. En, hvor der er hvid baggrund med grønne bittesmå blade. En lavendelblå med sommerfugle i både firkanter og cirkler. Og en lavendelblå med et lille mønster, der passer dertil.